amterne blev nedlagt, der havde vi jo et lejetek i Sønderlands Amt, som var godt. Og så pludselig så havde vi jo rigeligt at gøre med at blive til store kommuner. Og jeg vil gerne sige tak til en brugergruppe fra den tid, som vedholdende blev ved med at skrive til Jyske Vestkysten og andre blade, hvor er lejeteket? Det kom så langt, at forrige sommer, lige inden jeg gik på sommerferie, var der en journalist fra bladet i Agurketiden, der ringer til mig og siger, Carsten, du må da vide, hvor det lejetek er henne. Efter at have søgt rundt i vores forvaltninger i 2 uger, fandt vi det. I en mørk kælder i Tinglev, støvet, og kun en tredjedel af, hvad amtets tilbud havde været. De mennesker, som vil betjene stedet her, er ildsjæle, som har haft på en eller anden måde deres adkomst til området, enten via deres uddannelse, deres arbejde, nu pensioneret måske, eller som bare har arbejdet inden for handicap, om ikke bare, men har arbejdet som forældre eller pårørende inden for handicapområdet. Og det vil sige, det her sted, det hænger sammen på en anden måde, end det var tegnet. Det her er blevet et sted, hvor vi kommunalt og frivilligt arbejder sammen i forhold til en brugergruppe, som kan have rigtig god gavn af de materialer, der er her. Tillykke med det. Hvad er det her for et sted? Det er et lejetek, vi har lavet. Det er en efterfølger af amtets tilbud om, at forældre kan komme og låne legetøj til deres handicappede børn her på stedet for at afprøve, om det er noget, de kan bruge derhjemme. Så det hedder lejeteket. Hvad kan man låne her? Der er rigtig mange forskellige spil i træ og i ting, som du kan låne herinde, fordi det er jo en dyr investering for specielt handicappede forældre, hvis de ikke kan bruge de her ting. Så det er legeredskaber af alle mulige slags til specielt små børn. Der er også nogle gynger og lidt større ting. Der er en drømmekabine, hvor børn sådan en snuselkabine og lidt af hvert. Men det er i den sammenhæng mest legeredskaber. Hvilket åbningssted er der? Her bliver det åbent hver anden torsdag fra klokken 4 til 6, tror jeg det bliver. Og det bliver bemandet med frivillige fra handicaporganisationer, som vil være til rådighed og hjælper vejled og registrerer, når man låner. Hvorfor har du valgt at stable sådan et projekt på benene? Det har jeg valgt, fordi jeg synes, at det er meget vigtigt, at de børn de får de rigtige legesager, og de bliver stimuleret med det. Og derfor er jeg rigtig glad ved, at jeg kom på benen, for jeg har set, at mange af de her store gavn er der. Og det er enormt dyrt, hvis du selv skulle købe det. Så derfor glæder det mig meget, at vi har fået det her opstå. Og det har været rigtig hårdt. Det stod i en kælder i Tinglev, hvor vi måtte slæbe det op ad trappene. Men altså, det har været arbejdet værd. Jeg synes, vi har fået nogle rigtig dejlige lokaler ud af det, og jeg synes, vi har fået det godt på hylderne. Og når vi nu først får det resten sat op, jamen, så tror jeg, det bliver rigtig godt. Thank you.